Så er det blevet den tid på ugen, vi er klar med endnu mere rewards denne gang på en onsdag. Simpelthen, jeg skal være ærlig at sige, jeg prøver at trække mit content ud, og det er simpelthen fordi, prøv at det er ikke fordi, at jeg har mistet motivation eller noget. Men nu skal vi, altså nu skal vi også bare i gang med Team of the Season. Vi skal simpelthen i gang med det. Jeg gider ikke mere med noget andet, fordi det er dødt lige nu. Det er det. Vi kommer til at give den sindssygt meget gas under Team of the Season med en masse content. Så hvis det er, at du ikke er subscriber nu, så må du meget gerne gøre det. Det er gratis, trods alt. Så ikke alt i verden er gratis, for eksempel chips. Koster penge? Hvad fanden? Plus du bliver fed af det. Og det gør du ikke af at se FIFA, Matt. Jamen, jeg ved ikke. Jamen, tryk lige subscribe. Jeg har en masse planer, jeg faktisk har gennemtænkt med videoer der, hvor jeg har været sådan. Jeg blev sgu lige nødt til at trække det ud. Jeg blev nødt til at trække det ud til FIFA season, fordi det er der, hvor der den sidste gode hype. Og det bliver vi nødt til at udnytte. Så jeg har ventet med mange videoer der. Det er derfor, der har været skåret lidt ned på upload de sidste par uger. Og det håber jeg ikke at forstå. Hvad var klar til FIFA season? Det bliver så banging. Forhåbentlig, I må lad nu være med at skuffe os, please. Så hvis vi lige starter med at kigge på, hvordan det gik i den her VLD. Det gik sgu lidt galt. Faktisk alt gik galt, okay? Hvis I kigger på hvis I kigger på recap-videoen, som jeg vil gerne vil kalde det. Jeg plejer at lægge ud enten mandag eller tirsdag. Den her vi raw-video overhovedet en onsdag. Det er lidt anderledes, men jeg som sagt, jeg prøver at skubbe content. Men jeg lagde den ud i mandags, og vi var ikke heldige med kampe. Og vi var heller ikke heldige med Icon Packs. Vi var ikke heldige med noget. Så alt er lidt som det plejer. Det kan være med Team of, når Team of Season ligger på, så kan det være, at jeg shiner fuldstændig lige pludselig med. Men rang 5, totalt ikke godkendt, men det må være, hvad det er. Vi fik skabt den ret, jeg synes, det blev en ret god video, mand, så hvis I ikke har set den, så må jeg meget gerne tjekke ud. Men det giver jo 3 player picks, det giver en Team of Speed pakke, giver en 50 kubo pakke, og så giver det en 125 kubo pakke. Hvilket jo vil sige, altså er det allerede fra den kommende VL, hvor vi begynder at have Team of Season packs? Oh my god, altså, please. Oh. Ej, det kunne fandme være lækkert. Vi får også 30k selvfølgelig. Det, yes! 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 Men ja, udover det, hvad er der så at sige? Vi kan jo lige kigge på holdet. Der er jo ikke så mange ændringer. Jeg håber jo lidt hen over Team of Season, at vi jo kan se lidt ændringer på holdet. Der vil jeg jo gerne have solgt lidt ud i hister. Der er også nogen, der måske godt kunne trænge til, at jeg snart laver en Icon Pack og så videre. Men jeg var sådan lidt, lad mig nu lige gemme de få coins, jeg har godt op med. Og lad os få dem brugt, når der er Team of Season endelig kommer ud. Fordi, kommer jeg til at smække flere points ind i år? Nej, det gør jeg simpelthen. Jamen, det nægter jeg. Sorry. Jeg vil hellere spare penge sammen til at have grillaftener hen over sommeren på stranden og øl og så videre, end at fucking bruge FIFA points på det tidspunkt. Sorry, der prioriteren, den er lidt, det er nedprioriteret, okay? Og jeg vil for guds skyld heller ikke anbefale nogen af jer at bruge FIFA points på det, men det er jo op til folk selv. Anyways, vi har holdet her, der er jo ikke så meget at sige. Jeg kører stadig 4-3-1-2. Pellegrini gad jeg godt herinde på holdet, det fik jeg aldrig rigtig gjort, fordi jeg er simpelthen for doven, så ja, og der er faktisk ikke så meget at sige om det, men hvad der er meget at sige om, det er jo netop Team of the Week. Team of the Week er især lånet, fordi der er en Cristiano Ronaldo Siwi. Simple as that, bro. Ronaldo er kommet på, vi har Kimmich på, som, altså, der er jo en Ronaldo, så resten er egentlig bare fodbold, egentlig. Så, ja, Kimmich er der selvfølgelig, Haaland, Martinez, Taremi, helt ned til de der 6-fish rated, som er Carvajal på en venstre bank. Okay. Men vi har en Siwi, vi skal gå efter. Jeg mindes ikke, at jeg har været super heldig overhovedet hele året rundt med player picks. Så en gang skal jeg jo være den første i. Ej, det bliver fedt, hvis næste uge er Team of the Season Rewards. Det kunne altså bare gøre en del for både BL, og det kunne gøre en del for det at spille. EA, kom nu. Det kunne være så lækkert. Nå, lad os springe ind til det. Vi har jo player picks, vi kan lige starte ud med den her 81 plus i åbenbart her. Så lad os da bare få åbnet den, og vi får det stift. Jeg kan mærke, i dag det er bare en god review. Jeg kan mærke, smid lidt like for det. Smid lidt, kan vi ramme 24 likes? Jeg vil sætte så meget pris på det. Nå, vi har 3 forsøg. Vi har 3 forsøg til at få en Ronaldo, som man jo siger, det er den mentalitet, vi skal gå ind med. Ronaldo eller go home. Og det er, forhåbentlig skal jeg ikke gå hjem. Så jeg vil gerne have Ronaldo. Tak. Første player pick. Lad os se, kan vi få noget godt? Vi får en Foster, og det var den, han fik mod Arsenal. Så det er jo, det er jo en fin start, yeah. Great, super, tak. Number 2, lad os se, hvad vi kan få i number 2. Kan vi få noget godt, yeah? Kan vi få noget godt, vi får? Taremi, som foder, vi kan også tage en Bruno, men vi tager en Taremi. 86 rated, og nu er det jo den klassiske. Den vi altid har sagt, det vi altid håber på, det der
aldrig virker næsten, faktisk, når jeg lige tænker. Altså, det har jo ikke virket hele året i år, så jeg burde nok snart droppe det. Men tredje gang er lykkens gang, og derfor så har vi taget Theo med. Og så satser vi på, at han kan gå ind og spille en rolle i dag, fordi vi trykker. Kom nu, Theo, giv mig Ronaldo. Hvis du giver mig Ronaldo, seriøst. Ja, ej. I mean, kan jeg klage? Jeg fik ikke Ronaldo. Det er mentaliteten. Go home. Vi går hjem. Men på den, on a real note, EA overrasker mig sgu. EA overrasker mig positivt over, at de giver mig en Martinez, en Lautaro Martinez. Det tager vi jo gerne. 88 Raiders, og det er noget godt foder. Good fodder. Vi gemmer det i klubben, og så har vi jo egentlig ikke så meget mere at gøre op med. Vi har en 50-skupar. Har jeg nogle andre liggende? Det er også så lidt, man vil jo måske gerne have gemt nogle af dem her i klubben til noget timesis, men nej, så tror jeg det heller ikke. Så det kommer vi ikke til at gøre. Men når det er så sagt, vi har en untradable 50-skupar. Jeg ved ikke, hvor jeg får den fra, men den har jeg åbenbart. Så lad os nyde de her pakker, hvor der ikke kan få en skid i. Ja. Super. Lad os se, hvad EA de har i posen til os. De her pakker, kan de overraske med noget foder? Nej. Board? Ja, det var også lidt det, jeg håbede på. Jamen, jeg er... Prøv at se. Kokolan. Wow, er det Rojo fra... Hold da fast, det er da kun gået én vej frem, må man godt nok sige. Nå, vi har noget traffic rate. Jamen, altså, vi har... The big man himself. Mr. Big Dick himself. Mikel Antonio. Nå, det var jo en rigtig god trailer pakke, ikke? Nå, så har vi jo... Altså, den eneste pakke, der vel egentlig er spændende som sådan. Nu kan vi lige om de her sjældne guldpakke, mens vi snakker om det. Men det er vel egentlig Tivo Street-pakken. Er der noget ude af kort lige nu? Der er vel intet af kort? Der er vel ingen kort ude lige nu, hvor jeg tænker... Wow, er der det? Jeg kan ikke huske det. Ja, så ringe af jer i forhold til det. Jeg vil bare... Det er netop det. Tivo Season, det er den klassiske. Den kender man. Tivo Season og Tivo Theater, det er det, man kender. Så derfor så vil der bare være mere styr på det. Lad os se, hvad vi får her i den her sjældent guldpakke. Vi får walk-up. Jamen altså, jeg kunne græde, så glæder jeg. For det er Handanovic. Ja tak. Foder igen. Foder. 86 rated er okay. Den tager vi jo gerne. Selvfølgelig gør vi det. Vi får også med tip. Får lidt af hvert. Vi gemmer det. Selvfølgelig en legespillerpakke. Yes! Og når det så er sagt, så har vi jo en 50-skupakke og en 125-skupakke, hvor igen, altså, der er vel ikke, er der nogen andre kort ud lige nu end Team of the Week? Det er der vel ikke, eller hvad? Er jeg sådan, har jeg misset noget? Nej, der er jo intet andet ude. Okay, nå, jamen så, hvorfor skal jeg ind på mit hold lige pludselig? Det bedte jeg jo ikke om. Nej, vi har kun en Team of the Week, jeg kan gå med, så det er en Ronaldo. Der er et kort, jeg gerne vil have i de her tre pakker, og det er totalt urealistisk, vi får dem, men vi starter ud med 50-skupakken. Lad os se, hvad vi kan stoppe, om vi bare kan få noget. Altså, man kan sige, vi får en walk-up, og det er Marbes. Ja tak, 87 rated. 86, nej, det er fint. Han var jo bare dårlig, end jeg troede. Men det er egentlig fint nok, at vi får de her walk-ups. Det er fint, jeg vil gerne stikke min klub op til med en masse højt rated spillere, fordi jeg ved ikke, hvad EA kunne pyntes på til Team of the Season, selvfølgelig. Om de kunne lave nogle Team of the Season packs eller andet. Det kunne være fuldstændig sindssygt. Men så er det måske rart nok at bare have det liggende. Eller hvis vi potentielt skulle lave en icon pack på et eller andet tidspunkt, jamen, så skal det være det der prime moment dog. Jeg er faktisk lidt ædet nu, når jeg sådan tænker over det, at jeg aldrig fik lavet den af den udløb. Jeg vil faktisk godt have lavet sådan en prime moment der. Der vil jeg gerne kaste alle mine koste, fordi jeg har 230k lige nu, og så plus en hvad Royce, og resten er intet værd alligevel. Så det er sådan lidt, jeg har været måske max en mild coin, så går jeg godt med i klubben. Det er faktisk imponerende. Vi er henne i april, og jeg har en mild coin. Altså for helvede, jeg ved ikke, hvad jeg gør forkert, men det skal jeg være der overbart. Nå. Nok tom snak. Videoen er over 800. Tak for det. Skies in the bank. Ej, hvad mener jeg? 125 kr. Pakke. Lad os se. Kan vi ramme Skiesen på en 125 kr. Pakke, eller kan vi ikke? Vi får højt rated walkout. Spanien. Centerback. Og det er en set, jeg rammer os 88 rated. Jamen igen, EA, de overrasker mig. De tænker ikke lige sådan, ved du hvad, vi giver ham bare en anden 86 rated kedelig. De giver mig en set, jeg rammer os. Og det må man sige, det er fair nok. Hvad får vi ellers? Luke Shaw. Yes. Jamen, Ramos Pereira, vi får simpelthen to walker. Jamen, det kan jeg klare. De rører på trafalen, så kan de ligge der, og når der så har brugt dem igen i klubben. Fik vi Ramos også i sidste Raw-video, eller der, jeg ved det ikke. Men ja, så har jeg jo dem til en potentiel. Skriv noget i kommentarfeltet, hvad jeg skal bruge de her til. Om vi skal gemme til noget bestemt, og om vi har set nogle bestemte leaks. Det kan jo også godt være, at I kender lidt mere til det end mig. Om vi skal bruge det på en prime moment, hvis så en der kommer ud igen. Eller om vi skal gemme til noget team season, der kunne komme løbende. Jeg ved det ikke. Det må jeg gerne skrive noget i kommentarfeltet. By the way, lige en sidste ting. Fordi jeg kommer nok til at få kommentarer på det. Men jeg ved jo selvfølgelig godt, at der er en masse team season opvarmning pakker her, og jeg skal nok få dem lavet, inden det udløber her, fordi dem skal vi jo selvfølgelig bruge til, når Team of the Season kommer ud, og det er derfor, jeg ikke har lavet dem endnu, det er fordi, vi ikke skal bruge dem. Men de udløber om 19 timer, så de skal lige laves, men det er derfor, de bare ikke lige lægger alle i min butik igen, det tænker jeg bare lige, jeg vil sige for info.
Lad os bringe til den sidste pakke i den her utrolig spændende reward-video. Forhåbentlig den sidste af sådan en type slags. Jeg glæder mig så lidt til næste uge, hvis det er team of season, vi skal kæmpe om. Jeg glæder mig både til at spille VL lidt mere, men jeg glæder mig også til reward-videoen. Det kommer til at være lidt mere... Der kommer noget nyt, noget frisk til, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Lad os se, hvad vi kan få i Team of the Week. Der kan jo ligge en Cristiano Ronaldo Siwi. Vi får en stor workout, og det er... jeg ved ikke hvorfor. Du ved, sådan grøn, rød... Jeg fik lige den der... Fik lige... Det smager lidt af... Siwi! Men det er fint, Tadami. Og vi får... Ikke noget begejstret at være over det her. Jeg burde faktisk ikke putte mig op på trampolinen. Jeg ved heller ikke, hvorfor jeg er de her to på trampolinen. Kan jeg ikke bare gemme dem i klubben? Altså sådan, jeg kommer nok ikke til at skulle bruge ham her til nogen form for SPC'er. Men de andre kan jeg sgu godt bare gemme i klubben, fordi det er godt at have Team of the Week liggende. Nå, vi har jo faktisk ikke mere. Så det var jo alt for den her reward-video, som var jo super interessant som altid. Jeg kan lige skulle sige, at jeg glæder mig så meget til Team of the Week, som går i gang. Altså, jeg glæder mig bare til at kunne. Det bliver lidt en ny, frisk start, føler. Det bliver den sidste slutspurt, der lige kommer inden FIFA-sæson for real går død igen. Altså, så er FIFA 22 allerede gået, og jeg synes faktisk, det er gået lidt halvhurtigt lige pludselig. Team of Season, det var jo trods alt lige en måned eller to-ish, så vi har jo en del at gå op med, og så skal der kurs på sommerferie, så ser jeg ikke noget til mig i 3 måneder. Ej, det passer ikke, det kan jeg slappe af, det kan jeg, forstår det, fordi jeg... Okay, sorry. Jamen, jeg glæder mig, fordi jeg har som sagt en masse idéer, jeg har holdt lidt i vente. Jeg ved, der er nogle af jer, der spørger om de der madvideoer for eksempel, og det kunne da godt komme i den her uge, men det kunne også godt være, at jeg venter lige til Team of Season ude fra på fredag, og så får lavet en til, der går ud lørdag eller søndag. Jeg skal lige finde ud af det, men anyways, så håber jeg, at I har en rigtig god uge indtil videre. Får en endnu bedre uge, at jeg har set noget FIFA-mat. Det tror jeg ikke, I har fået. Smid like, subscribe, og så ses vi selvfølgelig bare i næste video. Hej.